Lotte Heise et naturligt samlingspunkt og holdets kaptajn, 34 år, skuespiller, model, forfatter og foredragsholder. En travl kvinde, der gerne vil blive ved med at leve, som hun gør, dog med lidt mindre at lave. Hun elsker Formel 1, opera og klassisk musik, og så vil hun gerne have en Ferrari. Lotte har sin bror Ulrik Heise med på holdet. Ulrik er 29 år og har opgivet en flot karriere som direktør for at synge. Han kan lide kvinder, sport og bjergbestigning. Jan Blæsil, 25 år, kommende jægerpilot, har surfet længe før puberteten og har deltaget i VM indtil flere gange. Jan interesserer sig for adventuresport, sig selv og lidt for sin kæreste. Pernille Svarer, 32 år, en af verdens bedste femkæmpere med ikke færre end 6 nordiske mesterskaber bag sig. Udover sin sport kan Pernille lide at gå i biografen og spise mad, og så vil hun gerne have det sjovt og rart altid. Holdets sidste deltager er Asbjørn Riis, 36 år, showwrestler og stærk mand. Asbjørn har spillet med i adskillige Hollywood-film, har mødt sin dobbeltgænger, og så drømmer han om at være med til at udbrede sin sport i Skandinavien. Velkommen til Fort Boyard her midt i Atlanten på en dag, hvor solen skinner, i hvert fald nu. Det kan hurtigt ændre sig herude i bølgen blå. Camilla, ja. Hvad har du slæbt med til den gamle stenfæstning i dag? Jeg har et holdsøskende, og så har jeg en kommende jægerpilot forhåbentlig, en sportskvinde og en stærk mand. Og hvem er holdets kaptajn? Det er mig. Det er dig. Det er mig. Det hedder Lotte. Velkommen til. Ja. Lotte, et rygte har fortalt, at du er berømmet for dit utrolige snakketøj. Ja, jeg skal nok være stille i dag. Hvordan holder du det ved lige? Jeg træner meget i det. Det vil sige, for eksempel, hvis jeg sidder på toilettet, så sidder jeg også og siger små ord til mig selv. Jeg kan ikke sidde og snakke om mig selv. Jeg snakker meget med mig selv. Det er sådan, frøken Heise, ja, at herude, der har vi jo en masse udfordringer. Yes. Der er en udfordring, vi desværre ikke har, og det er den eneste udfordring, jeg er sikker på, du ikke vil kunne klare. Hvad er det? At tie stille i 10 minutter. Det er vi nok heldige, vi ikke har den, var. Så er der slet brormand med. Ja, han snakker lige så meget som mig. Med de mange imponerende titler. Eksportsalgschef, operastuderende, rockgitarrist, reklamebureauindehaver og manager. Kører søsters karriere med jernhånd. Gjorde. Jeg tror, det er en god idé, du har sluppet det, fordi det, der kommer til at ske nu her, får måske indflydelse, hvem ved. Velkommen til dig også. Så har vi jægerpiloten, som også har deltaget i VM i surf. Ja. Surfer i hvert fald. Kommende jægerpilot. Ja. Forhåbentlig jægerpilot. En drøm om det. Ja. Ej, et mål med det. Et mål med det. Lad os se, hvordan det går. Så har vi jo Pernille, 2 gange jernkvinde på Hawaii, har en drøm om altid at have det sjovt og rart. Den næste halvanden times tid kan jeg godt garantere dig det første, men det sidste kniber det måske lidt med. Og så har vi, jeg formoder, det holdet stærke mand. Det er mig, ja. Det er dig, Asbjørn. Din utrolig slående lighed med Hulk Hogan har givet dig berømmelse i USA. Det hjælper ikke ret meget herude. Tror du kan bruge det til noget her? Jeg er aldrig i tvivl. Du er aldrig i tvivl. Jeg kan fortælle dig, at Fort Boyard lader sig ikke skræmme af skindets bedrag. Herude der er der afregning kontant kilo på kilo, dråbe for dråbe. Hvem er holdets kloge hoved? Det er også mig. Holdets snakkende kloge hoved. Yes. Det er jo sådan, at det drejer sig om for holdet her, er at sikre sig adgang til tierporten, hvor skatten gemmer sig med tusindvis af gyldne bojarder, som holdet kan få lov til at give til et velgørende formål. For at komme ind i tierporten må holdet skaffe sig 7 nøgler, og den første skal Lotte forsøge at skaffe sig i tårnet hos vismanden. Pas på tid, vil du føre snakkesatollet Heise op til vismanden i tårnet. Go, Lotte! Kom, Lotte. Hvad så? Om et lille øjeblik vil jeg bede Sumo om at slå på gongongen, og på det øjeblik har holdet 65 minutter helt nøjagtigt til at skaffe sig de 7 nøgler og det rigtige kodeord, som er det eneste, der kan udløse skatten. Men inden Sumo slår på gongongen, skal vi lige høre, hvis nu Lotte stik mod forventning ikke klarer den hos vismanden i tårnet, skal en af jer ud at svømme, og hvem er det? Surferen. Det er surferen og den måske kommende jægerpilot. Okay, held og lykke alle sammen. Monsieur Sumo, le gong! Jagten er i gang, og tro mig, fornøjelsen er helt på jeres side. Og lad os så se, hvordan det går Lotte hos vismanden. Ulrik, kom. Det, der sker nu, er, at Lotte løber op i tårnet.
kommoder. Jeg har holdets gåede gætter her foran mig. Det må vi i hvert fald håbe. Den udvalgte. Ja. Holdets udvalgte. Ja. Der er et stort ansvar forbundet med at være den udvalgte. Det er jeg godt klar over. Men jeg håber det bedste. Vi erindrer om vilkårene. Hvis vi gætter gåden, kan vi erhverve nøglen herfra, og jeg er et skridt nærmere porten. Hvis ikke, så... Det ved jeg godt. Er vi parat? Gåden lyder. Jeg har både vinger og hale, nogle gange øjne, næse og mund, men tavs må jeg stige og dale, og kun vingen kan bære mig rundt. Hvad er det? Kun vingen kan bære mig. En fugl. En drage. Præcis. Nå. Smukt gået. Vi har fået den første nøgle. Jan, du skal ikke ud og svømme. Tiden går. Er I klar til at gå videre? Godt. On i vart, Passepartout. Kom, løft. Man må sige, at holdkaptajnen går foran med et godt eksempel, skaffer jeg den første nøgle. Sådan. Så nemt er det ikke sikkert, at det bliver resten af vejen. Godt gået, Lotte. Kom, hold ud første nøgle. Værsgo. Fik du... Fik du snakket vismanden et øre af deroppe, eller hvordan gik det? Jeg så virkelig artig ud. Helt så du slet ikke, hvor artig jeg så ud. Jeg lignede ikke 5 år tilbage. Jeg lukkede mine øjne og frygtede det værste. Filosofen Nietzsche har sagt, at målet for en mands modenhed er den alvor i lejen. At have genvundet den alvor i lejen, man havde som barn. Og det kunne man også godt sige om Fort Boyard. Her er lejen alvorlig. Det gælder for mænd, det gælder så sandelig også for kvinder. Inde bag den her dør skal I møde jeres første rigtige udfordring. Der er ikke meget at sige andet end, som overalt her på Fort Boyard, at vejen til nøglen er lang og trang. Og den kræver en fiks lille kvinde, der forstår at snu sig. Lotte, hvem vil du have? Jeg tror, det skal være Pernille. Pernille! Jernkvinden, den moderne femkæmper. Her kommer en kamp, du garanteret aldrig har prøvet at kæmpe før. Passepartout! Gå, Pernille. Godt, gå for det. Kom så, Pernille. Nøglen hænger for enden af røret. For at få fat i den skal Pernille kæmpe sig vej 15 meter op gennem røret og ud igen. Lotte, du har øje med tiden. Fint. Det er godt, Pernille! Vi kører! Nøglen. Fint med tiden! Kom så. Hvor masser af tid. Lotte, det går lidt for langsomt. Lidt hurtigere, siger de. Pernille, brug ben. Hun kan lægge sig, Lotte, lægge sig om på siden og trække sig op ved hjælp af nogle små huller. Det går for langsomt, det der. Pernille, lidt hurtigere. Om på siden. Fat i hovedet, er det. Ja, sådan der. Ja, det er godt. Wow. Nu kan hun nemlig sætte af med benene. Det kunne hun ikke før. Det er den rigtige teknik, hun har fat i her. Så langt igen. Det er 15 meter langt, og hun skal tilbage. Det vil sige, hun skal løbe 30 meter i alt. Eller kravle 30 meter i alt. Kom så, Pernille! Så nu er det den der. Nu er det der næste. Ja, kom så. Og så skynd dig tilbage. Ja, okay. Vi kører. Sådan der, Pernille. Ui, det finder vi også. Kom så. Så bare ud. Bare tag det roligt. Ja, jeg kører. Det finder vi også. Ui! Hun er lige ved at være der. Pernille. Kom så ud. Vi kører. Find vi også. Kom, og så lige det sidste. Kom så. Kom så. Sådan!
slået dig lidt, ser jeg. Ja. Hun bløder for sagen. Du klarede det flot. Hør engang. Det er den anden nøgle. Vi har 58 minutter tilbage. Skal vi komme videre? Godt. Oliver, pas på du. Videre. Løb. ...57 minutter, 2 nøgler. Den første er holdkaptajnen, den næste er holdets anden kvindelige deltager, og nu må det da vist snart være mændenes tur. Hvem ved? Napoleon sagde, at den, som frygter smerten, må hellere holde sig langt fra slagmarken. Og den, som frygter sumos fangekælder, må hellere holde sig for ørerne nu. For der er en lille mulighed for at ende der, inde bag denne dør. Og herinde hjælper hverken rappe replikker eller hurtige bemærkninger. Det jeg har brug for er en mand, en høj mand, som forstår at sætte sine skridt med omtanke, en sand balancekunstner. Mundholdet har det sådan. Jeps, det skal være bjerggivet Ulrik. Bjerggivet Ulrik. Ulrik, det med at være en bjerggivet er nøjagtigt, hvad du får brug for. Vil du prøve? Held og lykke. Pas på tur. Nøglen hænger enden af væggen. Ulrik skal virkelig passe på. Lotte, hør engang, han falder ned for et godt ord. Han skal sætte sin fod varsomt. Ja. Blæse hjælper dig igennem det, Ulrik, ellers så du ikke kan se, hvor der trinene er. Der kan du høre, hvad jeg siger? Ja, okay. Har han set nøglen, Lotte? Nøglen hænger på enden. Har du nøglen, Ulrik? Han er på vej. Stille og roligt. Hænderne godt. Den er fuld af fælder, Lotte. Ja. Og den er Ulrik, ikke, små skridt. den er ikke Tag særlig små bred. skridt. Bare roligt fremad, Ulrik. Små skridt. Undersøg, hvad der du træder på. Der er et stykke tid til en fælde endnu. Han skal tænke over, hvilken fod han sætter frem. Udmærket. Holder du øje med tiden, Lotte? Godt. Det går fint. Han skal nok have lidt mere fart Du på. skal have lidt mere fart på. Men husk, at han stadigvæk skal være forsigtig. Så Nu kommer der, om et skridt kommer der fælde. Stop. Ulrik, hold. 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 Stop. Et langt. Langt. Længere. Ja, du er der. Længere. Der er. Ulrik, du skal lige have halen lidt længere frem, Ulrik. Hælen længere ind. lad ham lige tage skridtet. Ja! Sådan. På nøglen. Lotte, du passer på tiden. Du skal huske, at han også skal tilbage igen. Han er kun halvvejs, når han er henne ved nøglen. Pas på tiden. Ulrik, pas. Ulrik, ved du hvad? Hvis du ikke får nøglen, du skal være lang. For kun halvdelen af tiden tilbage. Han kan tage nøglen i hjørnet, hvis han vil. Hvis han kan nå nøglen, kan han tage den derfra. Hvis du kan nå nøglen, du skal tage den. Væs eller vær. Udmærket, Ulrik. Ja. Ja! Og så skal han tilbage. Du skal tilbage nu, og så et skridt. Ulrik, du skal... Du skal gå noget hurtigere. Han er travlt, Lotte. Ulrik, et stort skridt. Du skal skynde dig nu. Sådan, og så kommer fælden igen. Det lange skridt nu. Ja, lidt længere, så den hælen ind på. Helt ind med hælen. Lotte, holder du øje med tiden? Ja. Nu skal du skynde dig utrolig meget, så kommer du hjem. Han kan lige så godt, hør engang, han kan lige så godt danse nu. Løb, alt hvad du kan lægge på det. Du når det lige godt. Okay, hør engang. Pas på, du har lukket døren. Tiden er gået. Han fik fat i nøglen, det er flot nok. Ulrik! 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 Lotte! Lotte! Ulrik, tiden er gået. Vi bliver nødt til at løbe videre. Det var flot, du fik fat i nøglen. Det var godt gået. Du var tæt på, men tiden er gået. Okay. Ulrik. Sig farvel til ham. Ulrik, det var simpelthen, du hang op i den, da han lukkede døren. Det var bare så synd. Men du klarede det simpelthen så godt, det vil alle kunne se. Okay, Ulrik, vi ses
Hold spirit op. Lad os få et kampråb. Lad os få et kampråb. Becca! Buka! Godt. Videre, Oliver. – 52 minutter, stadigvæk 2 nøgler, og holdet er blevet 1 mindre. Men det var fandme godt klaret. Hejse, Ja. kom ikke og sige, at jeg ikke advarer jer. Nej, det ved jeg godt. Vi er... Men bare roligt, vi tager os kærligt af stakkels Ulrik. Han er i de bedste hænder nu. Asbjørn, har du ikke lyst til at komme i ilden? Han er altid klar. Altid klar. Det bliver ikke nu. Her på Borbojar kan I møde de mest besynderlige væsener. Og de oplever de underligste ting. Noget, der er klamt, noget, der er blødt, noget, der er vådt, noget, der stikker, noget, der er levende, noget, der bevæger sig, og noget, der ikke gør. Bag denne dør kan I komme til at opleve hele repertoiret på én gang. Og sender I en tilpas fint følende kvinde indenfor, får I måske ovenikøbet jeres 3. nøgle. Lotte, hvem vil du ind? Jeg tror, jeg går derind til. Jeg skal bare vide, skal man finde 1 nøgle eller flere nøgler? 1 nøgle. Du kan jo starte med at finde en. God tur, Hejse. Pas på tur. Værsgo, Lotte. Nøglen ligger i en af de 16 krukker. Og så Lotte! Der er... Helt ned i bunden. Hun skal ned og rode, og en ting, der er vigtigt. Hun skal gå systematisk frem, ellers så overser hun en krukke. Lotte, Sig det til hende, hun skal gå systematisk frem. Lotte, du skal tage den systematisk. Skal det? Ja, så gå konsekvent bare gå regnen igennem, så husk hun godt ned i bunden. Ned i bunden. Helt Kom så, kom ind af det. Hun kan ikke se, hvad der er i krukkerne. Hun må bare stikke hånden ned og rode godt rundt. Lotte, du skal være grundig. Der er tid nu. Men den var der altså. Systematisk frem. Husk det nu. Jo, hvis nok tisser. Det klarer hun helt fint. Det går godt, Hun er Lotte. ovenpå. Hold tempoet. Så vær sød med dyrene, Lotte. Ja. Den får jeg sgu op. Lotte, Hov, hvordan har tiden det, Jan? Lotte, tiden er fin. Ja, der er masser af tid. Der er... Lotte, det går jo bare strup. Jeg mangler en af dem, ikke? Kom nu, du skal helt ned i bunden. Jamen, det er satan nede med os. Jeg skulle da ikke starte, mand. Det går fint. Hvordan har tiden det, Jan? Giv hende lidt tid. Jamen, Lotte, tiden den er blevet brugt. Hvad er der brugt? Ja, vi er halv på vej. Det er en anelse over halvvej. Ja, det er en Vi har det hårdt, de kakelakker. Lotte, hvor mange krukker mangler du? Det mangler vist kun 3. Ja. Det er ikke så godt, du ikke finder dem nu, jo. Du mangler 3 krukker. Du må videre til de næste 3, Lotte. Lotte, tiden går, nu skal du skynde dig lidt. Ja, Hvor meget skal jeg skynde mig? Jeg skal sgu ikke fanges. Nej, nej. Den har jeg jo haft. Videre, Lotte. Du skal videre. Jamen, jeg skal ud nu, der var jeg har taget. Lotte, Jamen, jeg kan ikke bare finde den. Jeg har været med sammen med det. du manglede en krukke over på den anden side. Du startede ikke fra starten Men af. jeg gik jo tilbage og tog helt først igen. Du manglede 2 krukker. Det er for sent. Tiden er også gået. Lotte, Det var ikke, fordi jeg var bange for det. Jeg kunne sgu ikke finde den. nej, Okay, okay. manglede jeg, siger du. Du manglede... Jeg får dem over en. Men jeg gik jo tilbage og tog. Hør en gang. Vi har ikke tid til diskussioner. Du fik ikke nøglen. Du skal vaskes. Du klarede det flot, Lotte. Værsgo. Der er en dunk. Vi har stadigvæk 2 nøgler. Vi mangler den 3. Det bliver vi mangler 5 nøgler, og vi har 48 minutter tilbage. Lotte, var det slemt? Nej, det var det, der var sagen. Det irriterer mig bare igennem en krukke, for jeg var slet ikke bange for at røre ved det. Jeg synes, det var skide. Okay, men det er derfor, det er så vigtigt at gå systematisk frem. Lad os komme videre. Vi mangler 5 nøgler. Oliver, pas på du. Lotte, er du klar? Stadigvæk mangler I jo altså 5 nøgler. Og Asbjørn, har du stadigvæk lyst til at komme i ilden? Helt sikkert. Du har ikke tabt mod endnu? Nej, nej. Jeg har nemlig fornemmelsen, det er meget tæt på, det er din tur. I hvert fald kunne holdet godt bruge en stærk mand med tyngde bag alt, hvad han foretager sig.
ikke. Jeg tror, vi må tage Asbjørn, ikke? Jeg synes simpelthen ikke, der er så meget tyngd i at strande på. Kaptajn Heise, jeg er overbevist om, at det var et yderst fornuftigt bud. Takker på æren. Pas for to! Hvem kan? Godt. Nøglen er for enden af rebet. For at få fat i nøglen skal Asbjørn trække rebet op. Der er masser af kanonkugler. Det er tungt. Han skal først trække kuglerne op af havet, og så 30 meter op af fortets mur. Vi kører for dig, Asbjørn! Hårdt manuelt arbejde, Asbjørn. Så hurtigt er det ikke gået før. Så hurtigt er der andre gået før, siger de, men hæng bare i, du skal ikke stoppe af nu. Kom så, Asbjørn. Asbjørn. Er det ikke lidt Lotte, skønt? det begynder at blive hårdere nu. Kom så, Asbjørn! Han har trods alt brugt nogle kræfter. Lotte, du har øje med tiden. Det er ikke sikkert, det er nødvendigt. Du er ret tæt på at være der. Det ser godt ud, Asbjørn. Det ser sæt godt ud. Det ser ud som om, han har prøvet det før i hvert fald. Der er nøglen. Vi kan se nøglen. Du kan få fat på Godt. den. Ud og hente nøglen. Så ud og hente den nu. Du kan godt tage nøglen. Nu er du godt få den. Den er langt nok oppe. Sådan, han er ude ved nøglen. Den hænger på trisen, Asbjørn. Han har masser af kræfter til at få nøglen fri. Og han har masser af tid. Ej. Asbjørn, du skal bare... Prøv at se, hvor meget tid du har tilbage. Du har gjort det på halv tid. Hør engang, det er aldrig set før, Asbjørn. Er du træt? Er du overhovedet træt? Ej, jeg kan godt mærke, at jeg har arm. Du kan godt mærke, at du har armen, trods alt. Det er noget af det flotteste, vi har set her. Du har skaffet holdet den tredje nøgle. Et kampråb fra Asbjørn. Hvem kan? Sådan, vi har 46 minutter. Vi mangler 4 nøgler. Skal vi komme videre? Ja. Oliver, pas på tur. Lyk! Tre kvarter tilbage, og hvad kvindelist og følsomme hænder ikke kunne klare, kaptajn Heise, det ordner jo så holdets Herkules. Godt gået, Asbjørn. De overså Alle gode gange 3, siger man. Herinde der er det lige præcis omvendt. Jeg har brug for en lille, smidig kvinde, som kan bevæge sig i det rette tempo. Nej, det kan nok ikke med mig. Lotte. Lotte, tænk, hvis din tiden går. Tiden går. Vi har al den tid, der er til rådighed Hvem har herude. lyst? Lotte, hvem vil du have? 44 minutter. Jeg gør det. Du gør det selv? Jeg ved ikke, om det er en god idé. Nej, Du har det gør jeg heller ikke. Det finder du ud af. Du skal lige have et pandebånd på. Og... Og så vil jeg jo ønske dig god fornøjelse. Du er ikke mørkeret, vel, Lotte? Nej, det er ikke. Okay. Nå ja. Pas på tur. Lotte. Lotte skal lige orientere sig, når hun kommer ind. Nøglen hænger fra enden af alle lysstrålerne. For at få fat i nøglen skal Lotte igennem lysstrålerne lige så forsigtigt. Spørg, om hun ved, hvad hun skal. Lotte, har du forstået opgaven? Ja. Udmærket. God tid. Pas på, Lotte. Når hun skal tage det helt med ro. Hun skal sørge for, at hun ved, hvor hun går. Hvis hun rammer lysstrålerne 3 gange, er det slut. Det er anden gang. Hun er 1 gang tilbage. Sig, hun skal tage den med ro. Lotte, nu skal du ned roligt. Meget langsomt. Meget omhyggeligt. Der er god tid, Jan. Vi har masser af tid, Lotte. Prøv at læse. Find din vej. Kig op, Lotte. Så, okay. Nøglen er væk. Lotte skal ud igen. Lotte, kom ud. Du, følg pilen og kom ud. Gør et eller andet. Undskyld. Okay. Okay. Jeg kunne slet ikke bruge min t-shirt. Lotte, det var nok Pernille, der skulle have været ind her. Hun er lille, men sådan kan det gå. Jeg tror faktisk, jeg vil være skide god til, fordi jeg har kravlet enormt meget. Ja. Men Du havde for travlt. Du har simpelthen for jamen, travlt. fordi jeg nåede slet ikke at sætte min t-shirt før jeg ramte den. Det må jeg altså virkelig undskylde. Det gør ikke noget. Vi mangler stadigvæk 4 nøgler. Vi har 3, og vi skal videre. Vi har 42 minutter tilbage. Kom videre. Oliver, pas på tur.
42 minutter. Nu begynder tingene ligesom at stramme lidt til. I mangler 4 nøgler. Charlotte, du kæmpede forbilledeligt, men nogle gange er det ikke hastværk, det gælder om. Nogle gange er det de rolige bevægelser. Og du får en chance nu for at skaffe holdets næste nøgle. Måske den næste igen, for vi kan ikke vide, hvad der foregår herinde. I hvert fald skal du op til vismanden i tårnet sammen med Pas på tid. Nå, okay. God tur deroppe. Lotte, anden nøgle. Din anden nøgle skal vi have. Når I først har bevæget jer ind bag denne dør, vil I opleve ting, som gør, at I måske ikke tror jeres egne øjne. Og det kan måske i virkeligheden være en fordel ikke at gøre det. Det, jeg har brug for, er en snarrådig, snusfornuftig person, der kan tage nogle lynhurtige beslutninger. Assisterende. Du er assisterende holdkaptajn, og Lotte Den er væk. assisterende holdkaptajn vælger uden tøven sig selv. Okay, kommende ærepilot. Take off! Nøglen hænger i en ring. For at få fat i nøglen skal Jan vinde 3 nøgler fra tryllekunstneren. De 3 nøgler skal bruges til de 3 hængelåse, der åbner ringen. Og det kræver lidt koncentration. Han skal virkelig have øjnene med sig. Husk at blive det. Kom her. Ja, der er den første nøgle. Flot. Han mangler 2 nøgler nu for at åbne ringen. Hvis han bliver ved sådan, så går det stærkt. Pernille, du holder øje med tiden. Nej, okay. Han mangler stadig 2 nøgler. Nu holder jeg øje med tiden, ikke? Jo, der er ikke gået halvdelen endnu. Du skal tænke på, at han har ikke nogen tidsfornemmelse, når han er derinde. Ja, gør han. Han er lidt for dygtig. Fik han den ikke? Han fik den ikke. Han mangler stadigvæk 2 nøgler. Han skal bruge sine øjne godt. Han er tryllekunstner, og Okay, han er prøv lige. hurtig. Nøglen Halvdelen af tiden er Ja. gået. nøglen er... Der er 50-50. Nej. Godt, hvis I ikke se det, Mangler så prøv lige at hjælpe, stadigvæk fordi han er så for dygtig om her. Ja. Ja. Midten. Hvor med? Midten. Midten siger jeg. Okay. Hvad så, Jan? Jan Hvad siger mangler tiden? en nøgle. Hvordan har tiden det, Der er Pernille? en tredjedel af tiden tilbage. Ja. Ærligt. Hvis han får den sidste nøgle, skal han huske at fjerne hængelåsen med det samme. Nu er der ikke ret meget tid tilbage. Ellers så bliver han stresset, som tiden går. Det er venstre, ikke? Det er ikke så let at se. Ja, læg ud! Du skal ud! Skal ud! Ja. Jan, se på tiden. Han går lige nøjagtigt. Du var tæt på. Du manglede 1 nøgle for at åbne ringen, men han er tryllekunstner. Lige ved næsten. Lige ved næsten, og han er hurtig. Vi har 38 minutter tilbage. Vi har stadig 3 nøgler, og vi mangler 4. Lotte, hun er i tårnet. Lad os løbe ned og se, hvordan det går. Videre, kom, Asbjørn. Fart på. For anden gang er vi der i vismandens tårn for at forsøge at erhverve nøgle nummer 2. Er vi parat? Jeg håber det. Gåden lyder. Den kan være spiselig og fyldt med huller. Den kan gå i huset, men når vi finder den, er det som regel iskov. Hvad er det? Det kan være spiselig med huller. En svamp. Præcis. Tak skal du have. Jeg har også lige tabt ben, så jeg trængte til. Yes. Vi har nu 4 nøgler. Vi skal have
Vi skal lidt fart på. Vi har 37 minutter tilbage. Lad os gå videre. Oliver, pas på tur. Løb, kom. Tre nøgler mangler I stadigvæk, og tiden tikker jo ubenhørligt. Og Asbjørn er lige ved at slå stakkels Camilla ud. Lotte, det er tårnet, det kan du. Det kniber lidt mere, når vi skal ind i cellerne her. Han sagde til mig, at jeg var for hurtigt til at gætte, for der er næsten ikke noget sand ud. Det kan jo ikke undre nogen, at du er for hurtig. Jonas siger også noget fornuftigt. Jeg mærker til det. Det er ikke så meget tid til det. Bag denne dør hjælper hverken råstyrke, hurtighed eller smidighed. Hvis vedkommende, der går herind, skal ud igen, må I sende en person ind, som bogstaveligt talt er både kreativ og analytisk og har en forrygende kombinationsevne. Tiden går. Vi tager Jan. Jan! Jeg gør det, du gør det. Er det nu, det gælder? Gælder. Held og lykke. Pas på to. Altså Jan. Jan skal ind gennem døren og tage fat i nøglen. Jan skal tage fat i nøglen. Tag fat i nøglen, Jan. Som det første skal du kende Sådan. nøglen, ved du godt, for så glemmer du den. Lotte, han har fat i nøglen. Nu er han låst inde på fortet. For at komme ud igen, skal han danne et ord af de bogstaver, der hænger på brættet. Når han har dannet ordet, skal han komme nøglerne i døren og dreje dem rundt. Det skal være den rigtige rækkefølge. Vi skal altså danne et ord af de bogstaver, så skal du sætte dem ind i den der port, der vi kan komme ud, ikke? D-S. Det ser ud som om, han har en idé. Nej, han kan se dem bedst selv også. Når han har dannet ordet, skal han sætte ordet i den rigtige rækkefølge ind i døren og dreje rundt. Det er nøgler. Hvad har du for et ord? Jamen, jeg prøver lige at se kombinationen, Okay, Lotte. godt. Lotte, du holder øje med tiden, men giv ham lidt ro nu. Han har brug for lidt ro. Guld eller andet. Guld. Hvad fanden skal det være? Guld. Gulvvask. Ja! Gulvvask! Godt. Fint, skynd dig at sætte nøglerne i. Lotte, det han skal nu er at tage den en I for en. rækkefølge oppefra, kan du? Hvordan har tiden det, Lotte? Ja, den er okay. Du skal ikke sløve, men altså, hvis du har en af bogstaverne nu, så... Bare on that double! S. Når, Lotte, hør efter. Når han har sat nøglerne i, skal han vende dem. Du skal vende dem, så de står sådan der, ikke? Jo, Lotte, så han har nøglen med, inden han går ud. Du skal huske nøglen, når du går ud, ikke? Har han nøglen i hænderne? Har du nøglen i hånden? Ja, nøglen. Godt. Lotte! Jan, er det det, I laver til pilottest? Nej. Jo, det er det. Du er en kommende pilot. Vi har fået 5 nøgler. Flot nok. Vi mangler 2. Er I klar til at gå videre? Yes! Værsgo, Oliver, pas på to. – 32 minutter, 5 nøgler, I mangler stadigvæk 2. Du kunne jo godt, Jan. Jeg skal jo bare komme til fange, så jeg kan jo gætte. Det kan du bide dig selv i låret på, hvis du skulle have lyst til det. Det kan han bide sig selv i låret på. De gamle indianere sagde, den, der bliver i dalen, kommer aldrig over bakken. Og de vidste, hvad de talte om. Det gør jeg naturligt. Også når jeg nu fortæller jer, at hvis I ikke sender en usædvanlig stærk mand ind bag døren her, så får I ikke jeres næste nøgle. Og det skal være en stærk mand, som kender vejen fra dalen op ad bakken. Jeg tror, ved du hvad? Jeg synes sgu, han egner sig bedst til det. Hvad siger du? Han ligner jo et bjerg i sig selv. Ja. As bjerg. Pas på to. Her hænger nøglen i et pendul. Asbjørn skal
sende projektilet op af banen, samtidig som pendulet svinger forbi for at få nøglen ned. Han skal passe på sine hænder, Lotte. Sig det til ham. Husk at passe på hænderne, Asbjørn. Er du klar over, at du gør, du skal ramme pendulets hul, så kommer nøglen, ikke? Det er farligt, hvis han ikke passer på sine hænder. Asbjørn, husk. I skal virkelig huske at sige det, fordi det er alvor. Du skal virkelig passe på hænderne, Asbjørn. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja. Han passer ikke på sine hænder, Lotte. Du bliver nødt til at sige det til ham. Han kan slå Asbjørn, du skal sig. være mere forsigtig med hænderne. Asbjørn, kan du høre os? Lotte, du kan råbe ham op. Lad Lotte få høre løbet, men send præcise beskeder ind til ham, Lotte. Jeg skal lige så finde ud af rytmen. Det er lang tid, Det er det. at komme op. Jan, du skal prøve at finde ud af, hvor lang tid der går, fra den kommer fra den ene side til den anden, så kan du bedre ramme den. Han skal tage den noget. Et andet godt råd, Lotte, er, stop op, Lotte. Han skal tage et par skridt tilløb. Lad os se, hvordan han klarer det nu. Den er på vej. Udmærket. Det tog lidt tid, men det lykkedes. Ja. Det her, det kræver kræfter. Det har du, men så kræver det også præcision, og det beviser du, det kan du altså også. Den skal sendes afsted på nøjagtigt det rigtige tidspunkt for at få den ned. Fandme godt. Det tog lidt tid, men det lykkedes. Altid. Vi har 6 nøgler. Vi har 30 minutter tilbage. Det går fint. Skal vi løbe videre? Ja. Godt. Og det var første tur. En halv time tilbage, og den rå muskelkraft sørger jo på bedste vis for jeres 6. nøgle, og nu mangler I kun en enkelt. Og sådan har I jo på ganske kort tid ændret tingene. Det viser sig jo gang på gang, at den grå morgenstund hurtigt kan vise sig at blive en smuk dag alligevel. Og selvom lyset nu om et kort øjeblik bliver slukket for en af jer 2 dejlige piger, så kan det vise sig, at opklaringsstunden og jeres sidste nøgle til tigerporten er inden for rækkevidde. Hvem har lyst til at besøge en gammel kending inde bag døren her? Lotte, hvem vil du have? Jeg synes, det Lotte, det er dig og Pernille. Kom. tror jeg skal. Pernille er nervøs. Vi vil Lotte, gerne kom have så. folk at tegne ind. Lotte, ikke fordi vi har noget specielt mod dit kønne ansigt. Det er en del af lejen, den alvorlige leg, som nu vil foregå inde bag døren her. Passepartout! Nå, det er ikke for Det her, Pernille. Kom. Det er jo så os. Nøglen hænger ned fra loftet. Når Lotte får hætten af, Simone vil tage hætten af, så skal hun se, hvor nøglen er. Ja. Det hun så skal, er, at hun skal løfte pælen, komme fri af den og skære sin reb over med en kniv, der ligger på gulvet. Hun er ved at blive bundet. Nu får hun hætten af. Sørg for, hun ser nøglen. Kig op for at se nøglen. Sådan, ja. Ja. Godt. Hun skal fri af pælen nu. Lotte, du skal ned i knæ, og så skal du... Helt ned. Det er for langt. Det er for langt. Der. Der. Og så fat i pælen. Den er glat. Godt, Lotte. Ja, lidt. Sådan, det går fint. Og så skår. Ja. Hun har højden til at få den fri. Ja. Godt, Lotte. Hun skal finde en kniv Så skal du nu. have fundet noget kniv. Hun skal finde en kniv. Find kniven, Lotte. Nej, den har sgu bundet mig. Hun har fat i kniven. Nu skal hun skære. Pas nu på, at du ikke skærer dig, Lotte. Sæt kniven ned. Ind imellem snoren. Det er meget. I skal råbe meget højere, hvis hun skal høre jer. Jan, Lotte, der sidder en lille snor, der holder de to sammen. Prøv at se, om du ikke kan tage den over. den er for svær. Hør engang, hun skal have... Det er kniven, der skal gøre arbejdet. Ned imellem fødderne. Lotte, hold Pernille, hun kan ikke høre dig. Tal højere. Det kan jeg ikke. fast med fødderne. Hvor lang tid har jeg? Jan, du passer på Lotte, der tiden. går 2/3. Prøv nu, du skal få kniven fast mellem fødderne. Og så skærer den lille snor over mellem. Kniven skal ind mellem håndledene. Sådan der. Nej, den skal ned mellem fødderne. Ja. Ind mellem der. Hvordan har tiden det? Hun skal ud inden. Lotte, du skal snart ud, så. Nej, Lotte. Jan, hold øje på tiden. Ud, Lotte! Ud. Jeg kunne sgu ikke komme. Kom.
simpelthen ikke ramme den. Jeg kunne ikke se hænderne i fødderne over. Prøv at høre, Lotte. Den bedste måde at få den fri er at sætte kniven ned mellem fødderne og gnide hænderne op af kniven. Så hænderne gør arbejdet og ikke Nå kniven. ja, det forstod jeg ikke, hvad I mente med. Nå, måske Okay, du er fri. Vi har 6 nøgler. hurtigt, jeg må pille op. Vi mangler en. Vi har 26 minutter tilbage. Hamråb! Lotte! Roman! Hvem der? Sådan. Lad os komme videre. Minutter, 6 nøgler, det vil sige, I mangler stadigvæk lige den ene, den sidste, der kan åbne tigerporten. Sådan er det. Nogle nøgler må der slides for, som kaptajnen lige netop har erfaret det. Og nogle nøgler må der trilles for. Frit valg, hvem I putter ind bag denne dør. Lotte, hvem vil du have? Trille. Jeg kan ikke, jeg har ingen boldøje. Har du boldøje? Tiden går, Lotte. Lad være at bruge tiden på. Kan vi ikke spørge om de to til trille? Er det to til trille? I kan godt spørge, om I får noget svar. Glæsig. Godt, kom så. Okay, Glæsig. Klar. Værsgo. Nøglen hænger for enden af brættet. For at få fat i den, skal Jan tage kanonkugler, trille dem ned af brættet, så de rammer nøglen, så den falder ud til ham. Det er vigtigt, at han starter med små, fine bevægelser. Okay. Det er vigtigt, at du starter med små, fine bevægelser, så du lige vender dig til den. Han har en kugle på. Sådan. Det tror jeg godt, Jan har klaret det der. Stille og roligt. Han skal tage den helt stille og roligt. Og han skal tage ruten ned gennem sømmene, men det gør han også. Han har forstået det. Sådan, den sidder fat. Den skal vippes lidt. Og Lotte, nu er du tilbage, så holder du øje med tiden. Ja, jo længere den kommer ned, jo sværere bliver det. Men han er koncentreret. Jeg har aldrig set den kugle rulle så fint og så stille ned ad det bræt. Men nu kommer det svære punkt. Skal den rundt der? Og nøglen er der. Ja! Nej, en gang til. Han må videre. Nøglen er ikke fri. En gang til, du har hentet din tid stadigvæk. De siger, jeg aldrig set den leve så flot ellers, Jan. Jeg kunne ikke se, hvad der var nede på enden. Nej, Lotte, han kan holde brættet en anelse længere ned, så han kan se nøglen, når han... du kan godt holde brættet lidt længere nede, siger hun. Hvis du vil, så kan du bedre se. Lotte, du holder øje med tiden. Hvor lang tid har du kunnet tage den? Den falder ud til ham. Nu skal du skynde dig. Nu skal du skynde dig, og skal du komme ud lige om et øjeblik. Nu skal han virkelig være præcis. Ja! Nej, Okay, ud! Kom bare ud! Jan, det gik forrygende ned ad brættet. Hvad skete der? Der skete det, at du ramte det sidste søm på brættet, og så mistede den retningen til nøglen. Det var pisseflot. Hun stod og sagde, hun har aldrig set nogen rulle så godt. Når du kom til sidste søm, så kom du ikke udenom det. Lotte, tiden går. Ja, Vi skal videre. Vi skal have en nøgle til. Er I klar til at tage den? Ja! Godt. 22 minutter. Kom, vi skal have lidt fart på. – 22 minutter, 6 nøgler. I mangler stadigvæk den sidste. Synes du har lidt sved på panden, Asbjørn? Kan det virkelig passe? Måske har du... Lokomotiver, de sviner lidt mere end små lokomotiver. Måske har det store lokomotiv chancen for at tøffe herind og hente holdets sidste nøgle. Og det er alvor nu. Det er sidste chance. Klarer I ikke den udfordring, der er herinde, er I nødt til at ofre en person i oublietten. En, vi skal sige farvel til for altid. Herinde venter der en styrkeprøve for en stærk mand, som ikke er vandskræk. Det er en styrkeprøve uden livrem, seler eller redningsvest. Men til gengæld for den stærke mand lov til at klamre sig til disse to håndtag. Hvem er den stærke mand? Jeg tror vist nok lige, vi er enige om, det stadigvæk er Asbjørn. Det er mig. Asbjørn. Vi skal have mikrofonen af. Disse to Asbjørn, inden vi håndtag. går ind. 2 sekunder. Skal du tage fat i, mens Camilla nu fjerner din mikrofon.
Du må ikke slippe håndtagene på noget tidspunkt. Du skal med ud igen. Og forhåbentlig har du den 7. nøgle med. I hvert fald god fornøjelse. Pas på to. Asbjørn, hold fast i håndtagene. Og aldrig slippe dem med. Farvel! Asbjørn, hente nøglen i glaskrummen. Sørg for, at han går forsigtigt ned, ellers så mister han nøglen. Du skal gå langsomt ned i krummen, så det kommer til skade. Han har fat i nøglen. Det går forrygende. Sørg for, at han ikke slipper håndtagene. Pas på, at du ikke slipper håndtagene, Asbjørn! Stadigvæk hold fast i håndtagen, så du kommer helt indenfor. Asbjørn! Kom så! Ja. Du kan slippe. Så hurtigt kan det gøres, Asbjørn. Han har kun brugt det tøj. Asbjørn! Asbjørn! Det er aldrig set hurtigere. Vi har 7 nøgler nu. Er I glade? Ja! Okay, slået! Vi skal videre til Tierporten. Vi har 20 minutter tilbage. Vi kan godt få lidt fart på. Ordentligt op, pas på du. Til Tierporten. Kom! 20 minutter tilbage, og alle 7 nøgler takket være store, stærke Asbjørn. Godt gået. De 7 nøgler kommer nu op i Tierporten, og så kan vi åbne den, men jeg vil anbefale, at I venter lidt med det. Jeg tror, I skal vente indtil I har kodeordet. Og kodeordet, som er det eneste, der kan udløse skatten, det kan I kun få på én måde. Det er nemlig ved at kaste jer ud i vanvittige vågestykker. Den første ledetråd, som I skal hente, den bliver nu lidt nemmere at hente. Og den får du lov til at forsøge at hente, Lotte. Tak. Foreløbig er det gået utrolig godt for dig op hos vismanden, og måske du klarer den første ledetråd lige så let. Det kan vi håbe på. I hvert fald så vil pas på tid, hvis der er på vej. Og inden vi vælger den første af jer til at kaste sig ud i et rigtigt vågestykke, så må vi jo lige have fat på Ulrik, som jo i øjeblikket sidder i fangekælderen. Sumo, le prisonnier! Her får vi ham tilbage med nedslået blik. Den store genfan. Han er godt nok sej. Sådan er vi her på Fort Boyard. Det første vågestykke, Der stinker du. det tilfælder en person, som har et utroligt højt ambitionsniveau. Og det er dig, Jan. Du har et ambitionsniveau i en ganske bestemt retning. Det får du brug for. Hvordan? Det finder vi ud af om et øjeblik. Ja. Holdet erhverve de 7 eftertragtede nøgler. Det betyder, at holdet kan åbne porten. Dermed er prøvelsernes tid ikke forbi. Holdet kan erhverve et ord til at gætte min første ledetråd. Tag et ord med som hjælp. Et trin på vejen for at åbne til guldet. Er I parat? Min første ledetråd er undseelig i størrelse, imponerende i antal og findes i både konger og kejser. Deler man min første ledetråd, kan en hurtigt blive til mange. Jeg hørte ikke den sidste ord. Stifter man nærmere bekendtskab med min første ledetråd, kan det blive en meget fængslende oplevelse. Stifter man nærmere bekendtskab med min første ledetråd, kan det blive en meget fængslende oplevelse. Celler? Altså fængselsceller? Præcis. Jeg stod netop og sagde til mig selv, følg med tiden, men aldrig med strømmen. God jagt. Tak.
Fort Boyard er jo stedet, hvor drømme knuses eller drømme opfyldes. Og om et øjeblik får Jan en drøm opfyldt, nemlig drømmen om at blive pilot. Han kan nu træde sit eget lille fly ned for at hente holdets anden ledetråd. Og jeg kan se, at kaptajn Lotte kommer med. Lotte, Holdes. fik du den? Fedt, mand. Okay, lad os høre. Celler. I sådan en fængsel. Hvad siger du, Lotte? Celler. Godt. Vi har den Celler. første ledetråd, det er celler. Godt, Lotte. Og den anden ledetråd, som det så blev til, den hænger derude. Og nu er du kaptajn over dit eget luftskib. Kaptajn Jan, god tur. Skal det ikke have et kampråb? Han er på vej, Lotte. Kom. Hvem kan? Ja! Ulrik er det gået helt i. Værsgo. Han er støt om lidt. Kom videre, Lotte. Løb. Kom så! Kom så. Hør for dig, Jan. Jan, lange, seje, konstante træk. Det handler om at finde en rytme. Har du fået fat i teknikken, Jan? Hårdt manuelt arbejde. Hårdt manuelt arbejde. Men det er også en teknik. Jeg er ligesom lidt tidlig nu. Nu kører det bare. Vi har under 1,5 minut tilbage. Du skal have lidt mere fart på, Jan. Men jeg tror ikke, jeg kunne flyve hurtigt. Du kan blive hurtigt. Jeg får lige full throttle. Du skal bare huske, at du skal blive ved med at tage lange og konstante og seje træk. Du skal have mere fart på. Fremad, Jan. Du er halvvejs, Jan. Nu begynder det at gå opad. Der er under 1 minut tilbage. Du skal have mere fart på, Jan. Kom så. Men husk de lange, seje træk stadigvæk. Husk det med de ben og langt arme. Sådan. Fremad. Under 1 minut. Vi kan godt bruge den ledetråd, Jan. Det er godt, det der. Skal det mere fart på? Det ser virkelig godt ud. Det kunne godt være lidt hurtigt. Så giver du dig selv. Ja, det er bare i orden. Nu begynder der at blive virkelig hårdt, for nu begynder der at gå opad. Fremad, Jan. Fremad. Jeg får alt, hvad den kan. Fremad, Jan. Tiden går. Kom så, ja. Kom så, fremad. Du er Kom så, ja. 20 sekunder tilbage, Jan. Kom så, kom så. Træk dig, du lige med hænderne. Fremad. Under 20 sekunder. Ja. Ja, hey. Skynd dig. Skynd dig. Under 20 sekunder. Ja. Giv den fri. Ud med den. Robo. Ja, det er flot. Hvad har vi? Vask. Det er SK, en vask. Vi har 2 ledetråd, vi har celle, vi har vask. Hvordan var det? Du så ud, som om du nød det. Jeg synes ikke, jeg kunne få noget fart på den her skude. Du nåede det. Det er så godt gået, ja. Vi har 13 minutter tilbage. Vi skal videre til den næste. Kom, bare. Og det var først for 2. – 12 minutter tilbage, og en flot præstation af luftkaptajn Jan sikrede jeg jeres anden ledetråd. Inden vi går i gang med den tredje ledetråd, så har jeg lyst til at fortælle jer sådan lidt almindelig trivial viden. Det er altid rart sådan at have lidt at kunne fyre af. For eksempel vidste de nok ikke, at 1 spiseskefuld tørret kobragift kan dræbe 160.000 mus. Men der er jo ikke nogen af jer, der er mus, så det er jo irrelevant, så jeg må også hellere fortælle jer, at det kan dræbe 165 mennesker. Det er jo rart. Det er rart at vide specielt for den af jer, som om et øjeblik skal bevæge sig ned igennem læben hernede i den gamle fangekælder. For nede i fangekælderen ligger der masser af mine bekendte. Jeg kan se på jeres alle sammen øjne, at det ikke er noget, I specielt lyster. Men du, Ulrik, du har jo siddet og hygget dig nede i fangehullet, mens resten af holdet har arbejdet. Nu er det din tur til at arbejde for den tredje ledetråd. Kaptajn Heise? Ja. Træd nærmere. Om et øjeblik skal brugeren din
herned og konfronteres med en masse sjove væsener. En vigtig beslutning har du at tage nu for din bror. Det gælder ham. Ja. Et tal mellem 1 og 5. Tænk dig godt. Et tal med 1 og 5, skal jeg sige nu. Et hurtigt svar. 4. 4? Okay. Ulrik. Skal jeg huske 4? Det er bare sådan lige vågen, når vi kommer ned. Værsgo. Vi skal have dem op. Kom. Tag den lige først. Sådan. Værsgo, Ulrik. Husk, tag det stille og roligt. Rolige bevægelser. Så kommer den også lille kammerat, du. Ulrik, ledetråden ligger i et jernrør. Jernrøret kan være hvor som helst. Du skal se godt efter på din vej gennem labyrinten. Husk rolige bevægelser. Du er ved at være nede. Træk vejret dybt. Sådan, du er nede. Værsgo, Ulrik. Kig dig godt for. Ledetråden, ja, ledetråden ligger i et jernrør. Han er lavt dernede. Der er ikke særlig højt. Han kan ikke gå oprejst. Ulrik, husk at se dig for. Den kan ligge i skufferne, den kan ligge i alle gemmer, den kan ligge hvor som helst. Det kan også godt ligge i nogle af skufferne, Ulrik. Det har du ikke hørt. Okay. Okay? Tjek det hele. Men det gør han også. Stille og roligt, det går fint. Der skulle rigeligt. Han klarer det helt fint, Lotte. Kom. Han skal huske at se ordentligt efter. Lidt bedre, end jeg gjorde i grupperne. Vi godt efter. Det er ikke godt. Lotte, han skal kigge bedre efter. Ind. Kan Lille sige, at vi kigge lidt bedre efter? Det kan godt være, at den ligger dernede, hvor du så nu. Altså, det er jo ikke sikkert, men der, altså, man skal kigge meget efter. Han kan lige så godt kigge grundigt efter, nu han er der. Sådan. Ind og kigge efter. Den kan i og for sig ligge i kanden. Den kan ligge hvor som helst. Der er en kande, Ulrik. Prøv at ryste på den. Der ligger ikke noget. Nå, okay. Det er dig, der bestemmer. Jeg kan Tiden ikke se noget går. mere. Nu er der en kæmpe en på vej hen her, du. Hold da op. Der går udenom. Den gør ikke noget. Nej, det ved jeg. Ignorer det. Han skal videre, Lotte. Tiden går. Du må støtte ham lidt. Du er ikke nået så langt. Vi har brug for den her ledetråd. Han skal lave rolige bevægelser, og han skal kigge sig. Det er godt, og han skal kigge sig grundigt for. Den er faldet i søvnsmarker. Der kommer ikke noget bagfra. Vi har 2 minutter tilbage. 2 minutter. Der ligger godt nok en stor krukke derinde oven i den der Han skal ind og se i den. Den kan være der. Den kan godt være der. Tjek den. Det er jo godt, ikke gøre noget. Altså, først de smagt hammerne 20. For det andet så de måske, ja, måske. Stille og roligt. Rolige bevægelser, Ulrik. Det det er går godt. fint. Flot. Videre. Flot. Den var sgu tom. Godt. Ulrik, du skal videre. Tiden går. Vi har lidt travlt nu. Der var sgu ikke noget i den anden kande. Ulrik, du kan prøve at flytte lidt på slangerne. Den kan ligge under en slange. Den kan ligge under en slange. Den kan godt ligge under en slange. Ja. Den kan ligge hvor som helst, skal du tænke på. Prøv lige at kigge ind her igen. Kig ind igen. Vi har 1 minut tilbage, Ulrik. 1 minut. Kan du se den krop der? Jamen, den er ikke tønd og tom, så vidt I kan se. Kig efter. Kig ned i den. Er der andre gemmer, du kan kigge i, Ulrik? Prøv den der vinflaske. Se dig godt for. Den store vinflaske. Der er klokken. Jamen, der er rigtig Du må kigge mere, Ulrik. Kig mere. Okay. Er der et andet rum, du ikke har set i? Kig dig for. Se, hvad der er. Jeg har kigget, ikke kigget igen. Vi har 30 sekunder. Nej, jeg har ikke kigget ordentligt. Nå. Og så prøv lige at løfte den der vinflaske, der står der. Op en ny flaske. Den der vinflaske. Har du kigget? Kig ind til venstre, Ulrik. Kig ind til venstre. Sådan. Kig ind. Vi har under 30 sekunder tilbage. Vi har 15 sekunder tilbage, Ulrik. Den eksploderer. Hvis du ikke får fat i den, kig grundigt efter.
Der er den sgu inde. Skynd dig! Det er ved at være tid! Det er ved at være tid! Ingen med det, de gør ikke skid, Ulrik. De gør ikke en røgfis. Der var den sgu. Ja! Sådan! Ulrik! Ja, jamen. Ulrik, nu. Sådan. Sådan. Man er varmt for det. Og man skulle ikke med at røre ved meget. Du kan jo oven på en, du. Masse, hør engang, vi har travlt. Vi har både tre, jeg tror det var flot. Vi har masse, vi har celle, og vi har vask. Masse, celle og vask. Det husker vi lige. Masse, celle og vask. Tænk på det, lad os nå videre. Vi kan nå et til. Oliver, pas på. Fart på. Flot, Ulrik. Virkelig godt. Godt gået, Ulrik. Nydeligt arbejde. Og her har vi den flyvende Jan tilbage. Bag den her dør gemmer sig jeres næste og sidste chance for at skaffe en ledetråd. Tiden er knap. Og det bliver dig, Pernille. Her er 90 skyldne bojarder. Dem får du hældt op i hænderne nu. Din opgave er at passe på dem. Vogte dem, som var det din dyd. Du må ikke spilde nogen af dem, helst ikke. Og undervejs gennem den mørke labyrint, du nu skal igennem, der vil du se 6 glaskrukker med hver sit ord på. Et af de ord er den ledetråd, som I leder efter. Så du skal huske alle 6 ord. Når du kommer igennem labyrinten, vil du møde en sælger, en krammer, og ham kan du købe svaret på, hvilke af ordene, der er ledetråd. Pernille, hold godt fast i mønterne og husk de 6 ord. Kig godt efter dem. Værsgo, Pernille. Fedt. Pernille skal se på ordene i den her celle. Stop hende. Hun skal have fat i ordene der. Lotte, hænder på op hende. Hun skal have fat i de ord der. Pernille! Hun skal ind i den celle igen. Der er ordene. Der er 4 ord op på væggen. Der er 6 ord. Lotte, hør efter. Der er 6 ord. Hun skal... Det er Pernille, der skal huske dem. I kan ikke hjælpe hende med ordene. Du skal ikke bruge dem, du skal bare lære dem. Hun skal huske dem, Lotte. Jeg ved ikke, hun kan jo ikke høre mig derinde. Hun kan godt høre dig, hun er vendt tilbage. Hun står og kigger på dem nu. Sådan, hun er på vej. Værsgo. Godt. Nu skal hun holde fast i mønterne, og hun har travlt. Hun skal igennem der. Nå ja, det er klart. Alle lidt på vej. Jamen, det vil sige, Igennem. Godt, Pernille. Den rigtige vej frem. hold fast på pengene. Hun kan godt høre jer, hvis I råber højt nok. Hold fast på mønterne. Fast på mønterne, Pernille, og fremad. Fremad. Skal igennem. Det er helt godt, det Det er bare orienteringsstykke på højeste niveau. Det er helt Hun har god fart på nu, og det er fint, for vi har brug for det. Det er rigtig godt, Pernille! Sådan. Det kræver både, at hun er smidig og stærk, men hun skal også koncentrere sig om at huske ordene. Hvad er tiden? Tiden er fin. Hun har fint fart på. Det er meget flot med farten, Pernille! Skal hun bare huske sine 6 ord, så hun kan købe dem. Så fremad, Pernille. Fremad, hun skal have lidt fart på. Det er svært at komme igennem der. Og I skal huske, hun kan kun købe de ord, hun kan huske, og som hun har råd til. Hvert ord koster 10 milliarder. Kom så, Pernille. Det kører. Så vi snart se, om hun kan huske ordene. Ja, men det er fint. Det skulle ret lang tid at løbe. Hun tager nogle mønter nu. Hun er ved at være der. Hun er ved at være der nu.
Det er sidste etape, hun skal bare fremad. Det er godt, Pernille! Fremad! Sådan! Okay. Hun skal købe sine ord nu. Du har ikke tabt det. Hun skal huske sine ord. Frokost. Frokost. Hun havde fat i frokost. Se, hvad der sker. Det er forkert. Hun skal have fat i et ord til. Hun skal købe et ord til. Ja, men der er kun et af ordene. Der er 6 ord. Et af ordene er ledetråden. Vi finder ud af, hvilket et, der er rigtigt. Det står på købersprogen, det bliver rigtigt. Hun har 30 sekunder. Bare det samme, hun sagde, ikke? Hun har 30 sekunder tilbage. Hun skal købe sig frem til de ord, hun kan huske. Det er nemlig rigtigt, fordi ellers kan hun ikke købe ordene. Forstand. Nej, det var ikke rigtigt. Hun må købe et til ord. Hurtigere! Skynd dig! Tiden går. Forløbet har hun husket 3 ord, det er flot. Hun kan godt tænke under streglåget. Det er det rigtige ord. Flot! Hun fik det, hun nåede det. Kom! Pernille, flot! Hør en gang. Vi har så travlt. Hvad var det for et ord? Ordet, du fik. Du har forstand. Forstand. Ja, forstand. Det var det, der stod på siden, ikke? Der stod forstand. 3 ord. Frokost, strand. Det, der var rigtigt, det du fik til sidst, hvad var det? Du har forstand. Du har forstand. Okay, vi er travlt. Vi skal ned til tierporten. Vi må videre. Hurtigt, fart på. Så har vi Heisels uheldige helte tilbage. Tiden er utrolig knap nu. Har I et kvalificeret bud? Hvordan ser det ud, Camilla? Lotte, hvordan går det med Hej? Tiden går hurtigt. Vi mener, det er... ordet, vi har vask, og vi har haft forstand, og vi har haft celler, og vi har haft masse. Vi mener, det er ordet hjerne. Hjerne. Og det er I helt sikre på? Ingen tvivl om det? Vi har ikke noget tid. Hjerne, vask, hjerne. Heisels uheldige helte mener, at det rigtige ord er hjerne. Om det er det, ved vi efter en kort pause. Heisels uheldige helte mener, at kodeordet, der kan udløse skatten, måske er hjerne. Nu finder vi ud af det, når holdkaptajnen Heise ringer på klokken og starter de 3 minutter. Klokken hænger der, Heise. Ring. Tigerne væk! Du er HJ, eller undskyld, du er HJ med det med en kugle og dig selv. Ja. HJ, du er E, og du er, og du er N, og det sidste E. Porten op! HJ med en kugle, Ulrik. HJ med. Hvad er du, Daisy? Ja, E. Det der er, han er N, ja. Værsgo. Ind. Hej det. Stav det, Lotte. Hvor er J'et? J. E. R. N. E. Ja. Monique! Tierhovedet! Ja, under 3 minutter til at bære guld ud. Halvandet minut til at bære guld ud i. Pernille, ud med noget guld. Tierne kommer ind i gården. Starttiden er gået. Pas på op og trapperne, Asbjørn. Sådan. Meget tid er der. Der er 1 minut tilbage. Hvor langt er der? Under 1 minut. Værsgo, videre. Ind, fart på. Kom
tidlige slutspurter. Hej, uheldig held. Lad os komme ud til vægten i en fart og få afgjort, hvor mange penge det handler om. Lotte, inden at vi får fundet ud af, hvor mange penge I har hentet derinde i skatkammeret, hvem skal have pengene? Det skal AIDS-fonden, fordi det er en af de fonde i Danmark, som får færrest penge i forhold til de andre. Godt. AIDS-fonden kan vi nu her fra Fort Boyard midt i Atlanten glæde med. Hvor mange penge? Pas på tid og pas på tu. Lad os få det afsløret. En helt utrolig slutspurt var det fra Helte. Vi kigger op på vægten, venter til den er faldet til ro. Og det er den nu på 65.930 kroner. Sådan. Vi har enormt travlt. Båden går. Asbjørn, tag guldet. Kom. Stærke mand, slæb alle 65.930 kroner mere fra. Sådan, værsgo. Videre, båden går. Hurtigt, løb. Kom godt hjem til Danmark. Tak for besøget. Hej. Fremad, hurtigt, Ulrik. Husk, at intet er umuligt for den, som bærer viljen i hjertet. Tak fordi I kiggede med. Klokken 22.55 starter den direkte transmission fra golfturneringen